Hallo så alle sammen, og velkommen til traileren til udfordringslørdag. Og der kan man skrive under i beskrivelsen på den her kanal, eller på den her traileren her, og skrive ud på her jeg er træt. Skriv nogle udfordringer ned, og så læser vi dem højt. Mig og min nabo, hvis vi får tid. Og ikke noget med noget farligt, eller noget med noget, vi skal betale penge for, eller noget. Fordi det gider ikke. Men ellers vil jeg bare sige, at giv et like og subscribe til, jeg ved ikke, hvordan man gør det. Husk at like og subscribe og tryk på klokken, og så får jeg besked om, når der kommer en ny udfordring lørdag til kanalen. Og den første udfordringslørdag kommer på fredag. Nej, på lørdag hedder det. På lørdag. Og vi propper den ud til på lørdag. Videoen med udfordringslørdag. Så jeg håber helt meget, at I vil se med. Og husk jer derude, hvis I vil se udfordringslørdag, så giv en like og subscribe og tryk på klokken lige nedenunder. Og så vil jeg ellers bare sige møgne. Jeg er fra Gamsbjerg.